Velkommen til lektion nummer 4. I den her lektion, der skal vi se på nogle forskellige CSS selectors. Vi skal se på element selectors, vi skal se på klasser og vi skal se på ID'er. Jeg har ikke flere slides i den her lektion, så vi hopper bare direkte ind i Atom. Herinde i Atom har jeg snydt en lille smule. Jeg har oprettet et HTML-dokument. Det ser sådan her ud. Jeg har øh, indsat et par overskrifter. Øhm, og så har jeg lavet nogle paragrafelementer, og inde i dem, der har jeg et spaner, og jeg har lidt forskelligt her. Jeg har selvfølgelig også linket mit HTML-dokument op til et CSS-dokument, et stylesheet, og det ser vi herinde. Lektion 4 hedder det, og der har jeg en enkelt CSS-regel, som påvirker mit H1-element herinde på min HTML-side. Hvis vi lige for en god ordens skyld prøver at se på, hvordan den her HTML-side ser ud i en browser, så ser den sådan her ud. Og som vi kan se, og som du måske allerede har regnet ud, jamen så er vores to H1-overskrifter de er blevet stylet på samme måde. Og det er fordi, at vi har sagt inde i vores CSS-fil her, at alle H1-overskrifter, de skal have de her øh, stylinger. De skal være en font-size 40, de skal være røde, det her det er en, øh, en hex-farve, som giver en rød farve, og de skal være font-family sans serif. Men øh, lad os nu sige, at vi godt kunne tænke os, at ændre på en af vores overskrifter. Det skal altså ikke være begge to, som skal være øh, præcis øh, stylet på præcis samme måde. Det kunne sagtens være, at øh, vi godt kunne tænke os at øh, have en mulighed for at gøre den her overskrift mindre end den her op, eller lave den her overskrift større end den her op. Og det kan vi også sagtens gøre, og det kan vi i første omgang prøve at gøre med en ID selektor. En ID selektor, den laver vi ved at hoppe ind i vores stylesheet her, og så laver vi det man kalder en havelov eller et hashtag. Og så skal vi give et navn på det ID, den ID-selector vi vil lave. Lad os bare kalde den her for stor tekst. Sådan der. Igen så laver vi to tubor og så laver vi en deklaration, og den deklaration, den skal have øh, en font size, en property font size på lad os bare give den 80 pixels. Altså, arh, det er det måske lige lidt for meget. Lad os bare give den 70 pixels. Sådan der. Det der er specielt ved en ID-selektor, det er at den kun kan bruges én gang. Den kan bruges én gang på hver HTML-side. Det vil sige herude på, i vores, øh, på vores HTML-side, der må jeg bruge den på ét element. Jeg kan ikke bruge den på to, så jeg skal bruge den på et, så derfor så vælger jeg, at den skal bruges på den her nede, som hedder overskrift 2. For at bruge den her ID-styling, øh, den her ID-selector, så skriver jeg id, og så skal jeg give navnet på øh, den styling herinde, som vi lavede, den her, øh, den her regel. Og det var jo stor tekst, så den kan jeg prøve at kopiere. indsætte den hernede, gemme, og lad os så prøve at se, hvad der sker ud i browseren. Reloader. Sådan der. Nu har vi faktisk tilføjet vores id selekter, som gør, at vi tilføjer det, det id, som hedder, stor tekst, som har en font-size på 70 pixels. På den måde, så kan vi have en generel styling til vores overskrifter, og så kan vi have sådan et ID, vi kan smide på en enkelt overskrift, hvis vi mener, at den skal fremhæves ekstra med en ekstra stor tekst. Den her ID selector, den er faktisk ikke begrænset til overskrifter. Den er kun begrænset til det element, som har det ID. Så jeg kunne faktisk gå ned og sige, jamen, jeg kunne godt tænke mig at smide det på mit paragrafelement i stedet for. Sådan der. Og det her, det kan vi se, det duer ikke, fordi nu har jeg ID på to elementer, så jeg er nødt til at fjerne det på den ene. Jeg fjerner det her på overskriften. Sådan der. Ups. Gemmer. Og lad os prøve at se, hvad der så sker. Reloader. Og nu er det lige pludselig mit paragraf-element, som har fået den her font size på 70 pixels, fordi jeg har givet ID'et stor tekst til mit paragrafelement. Og min overskrift er nu tilbage til, øh, sådan den så ud før. Men lad os nu sige, at vi godt kunne tænke os at lave en eller anden form for styling, som vi kan påføre flere elementer, og som ikke nødvendigvis kun rammer et specifikt element. Så skal vi hen og bruge det, man kalder en klasse. Lad os prøve at hoppe tilbage i vores css-fil. Og for at lave en klasse, så starter vi med at lave et punktum. Og så skal vi give klassen et navn, og lad os bare kalde den her for citat. Sådan der, Jeg laver to tuber igen Og vores citat den skal have en fontstørrelse på Øhm, lad os bare give den 12 pixels oh. <clears throat> Og øh, den skal selvfølgelig også have en anden form for øh, kursiv Så der skriver vi font style italic Sådan der Og nu er min klasse faktisk klar til at blive brugt og det smarte ved en klasse, det er, at i, i hvert fald hvis man kigger i forhold til id, det er, at den kan bruges på flere elementer. Så der kunne jeg for eksempel gå ud, nu kopierer jeg lige citat her, gå ud her, og så kunne jeg sige, jamen jeg kan godt tænke mig, at øh, det her span her, det stykke tekst, som vi har her i spanet, det skal have klassen citat. Så der skriver man simpelthen bare class og så citat. Nu har jeg så påført den, det her stykke, det, det, eller det tekst, som er inde i den her, det her span-element. Lad os prøve at gå ud og se, hvordan det ser ud i browseren. Og det er den, vi har her. Så det her, den, den her, det her stykke tekst her, det er nu blevet stylet med min, øh, mit, min citat-klasse. Men det smarte ved citatklassen, det er jo også, at den kan bruges på flere elementer. Så hvis jeg prøver lige for det første at fjerne den her ID. Det fylder ret meget herinde, så sætter jeg den lige op på min overskrift igen her. Og så siger jeg, jamen jeg kunne også godt tænke mig, at en af de paragrafer, som jeg har hernede, skal styles med min citatklasse, fordi det her, det er altså også et citat. Så sætter jeg bare den på hernede, ligesom jeg gjorde herop, for jeg må jo bruge den to gange. Jeg må faktisk bruge den lige så mange gange, jeg vil. Går herind, reloader. Så jeg kan vi først se, at jeg har smidt min i det, så tilbage på overskriften, men jeg har altså også fået tilføjet min citatklasse på det her paragrafelement, som findes hernede. Og igen, så er klassen ikke låst til elementet, det vil sige, at jeg kan sagtens smide det på et span her, og så smide det på et paragrafelement længere nede på min HTML-side. Lad os nu sige, at vi gerne vil lave det sådan, at, øh, at vi sikrer os, at en bestemt klasse kun kan bruges på nogle bestemte elementer. Øhm, lige nu der kan den her klasse, citatklasse, den kan bruges på span, den kan bruges på p, og den kan bruges på en overskrift, den kan faktisk bruges på alt, også en div, eller hvad du nu finder på, og bruge den på i dit HTML-dokument. Men det kan godt være, at det gav mening, at den her citatklasse, den kun blev brugt på spans, fordi det er typisk inde i et span, at man har et citat. For at låse den fast til et span-element, så går man ind i sin CSS-fil selvfølgelig, og så får man det her punktum her, så skriver man span. Sådan der. Nu er min citatklasse klasse blevet låst fast til kun at kunne bruges på span elementer. Hvis jeg nu prøver at gå ind her igen, så husker vi jo, at vi puttede den på mit span herop, men puttede den også på min klasse hernede, eller på min, på min paragraf hernede. Lad os se, om det egentlig fungerer stadigvæk. Jeg reloader. Og nej, det gør det selvfølgelig ikke. Hernede, der har vi smidt klassen på, men fordi den er låst kun til span, så virker det ikke. Den fungerer kun heroppe øh, på det span element, som jeg har liggende heroppe, som har fået påført klassen. Det samme kan du gøre med ID selector. For eksempel så kunne jeg sige, at den her store tekst, den må altså kun blive brugt på overskrift 1'er, h 1 er, er, så der kunne jeg foran den skrive h1, sådan der. Og hvis så gik herind øh, i mit html dokument, og flyttede i ned på min paragraf, mit paragrafelement herunder, som jeg gjorde før, så vil jeg opleve igen, at hvis jeg reloader herover, så sker der ikke noget. Det her paragrafelement, som har fået mit ID, det blev altså ikke stylet med den her store tekst, og det er så fordi, at det her ID, den her ID selector, den er altså låst til overskrift 1. Er. Så hvis jeg prøver at flytte den tilbage, sådan der, så sletter selvfølgelig den anden, for jeg må kun bruge den én gang, reloader, så virker det igen. En anden ting du også gør, det er at du kan have flere klasser øh, på samme element. For eksempel så kunne jeg gå ind her, og så kunne jeg lave en klasse, øh, som jeg kaldte for rød. Nej, lad os kalde den for gul. Sådan der. Og så skriver vi color. Yellow. Sådan der. Den her klasse, det er en klasse, som jeg kan sætte på elementer, som, hvor jeg gerne vil have, at teksten den skal være gul. Der kunne jeg så gå ud her og sige, jamen på min citat, mit citat herop, den vil jeg gerne have, at der skal der være en gul tekst. Jeg kunne også godt tænke mig, at den her nede, der skulle der også være en gul tekst. Og lad os bare tage den sidste hernede også, der smider jeg også lige en klasse på og siger, at den skal have en gul tekst. Så jeg påfører altså den her klasse på alle mulige forskellige øhm, elementer, og på nogle af elementerne, der har de altså nu to klasser. Lad os prøve at se, om det virker. Hopper ud her. Reloader. Og ja, det kan godt være, at det er svært at se, men... Se, mit spane-element heroppe, det er blevet gult. Og de to elementer hernede, som jeg har påført min gul klasse også, de er også blevet gule. Det kan også mærke til, at hernede, der virker mit citat selvfølgelig ikke, fordi det var jo... Øh, mit citatklasse, den er jo begrænset til at kunne bruges på spane-elementer. Men min anden klasse, Gulklassen, den virker altså stadigvæk. Så de har altså ikke nogen indflydelse på hinanden, selvom vi sidder på det samme element. Men for så lige at opsummere, så kan man sige, at hvis vi ved, at alle vores overskrifter øhm, skal være, eller hvor alle vores paragrafer skal være en bestemt styling, jamen så bruger du en elementselektor, hvor du siger, at alle elementer med alle H1-elementer, de skal være på en bestemt måde. Hvis du ved, at et enkelt element på din side skal have en eller anden speciel styling, så bruger du en id selektor Hvis du ved, at flere elementer, men ikke nødvendigvis det samme den samme type element, skal have en bestemt styling, så bruger du en klasse. Hvis du vil låse en klasse eller en et id, en id til en, øh, en bestemt et bestemt element, så skriver du navnet på elementet foran klassen eller foran id'et. Et element kan godt have flere klasser, ligesom vi så det her med citat og gul. I næste video der skal vi se på typografi i CSS.